selv. Du ved slet ikke, hvor fin du er. Kom, skat. Kom ind og se dig i spejlet. Ej, ja, det er flot. Nå, hvor er det fint. Og så skal han hjem med bjørnskensue på. Nej, du skal ikke røre det der spejl, skat. Fingrene væk, skat. Det er lidt. Så skal jeg vise dig nogle tricks, skat, med geværet. Ja, så kan du gøre sådan her, når du står vagt. Så kan du gøre sådan her. Ja, sådan går de nemlig. Ej, hvor er det dygtig, skat. Hvor fanden lader jeg nu apparatet? Den ligger her. Ej, hvor er det fint, skat. Jakob, han havde sagt til Lisbeth, sådan et vil jeg da også have, så flot var jeg aldrig tilbage.